Hej Elliot. Mor hun ved, hvor meget du holder af Tonne Rose, og hvor meget du godt kan lide, når det er mor hun synger. Så derfor så vil mor gerne lave en indspilning af, at mor hun synger Tonne Rose. Så kan du nemlig høre det, når du har lyst. Så det kommer her. Tonne Rose var et vakkert barn, vakkert barn, vakkert barn. Tonne Rose var et vakkert barn, vakkert barn. Hun boede på det høje slot, høje slot, høje slot. Hun boede på det høje slot, høje slot. Så kom den onde fe derind, fe derind, fe derind. Så kom den onde fe derind, fe derind. Nu skal du sove i 100 år, 100 år. 100 år, nu skal du sove i 100 år, 100 år. Så voksede op en tjørnehæk, tjørnehæk, tjørnehæk. Så voksede op en tjørnehæk, tjørnehæk. Og tjørnehækken blev så stor, blev så stor, blev så stor. Og tjørnehækken blev så stor, blev så stor. Så kom den onde kongesøn, kongesøn, kongesøn. Så kom den unge kongesøn, kongesøn. Nu skal du ikke sove mere, sove mere, sove mere. Nu skal du ikke sove mere, sove mere. Og prinsen dansede med sin brud, med sin brud, med sin brud. Og prinsen dansede med sin brud, med sin brud. Og nu skal alle more sig, more sig, more sig. Og nu skal alle more sig, more sig. Hej, Elliot.